grænum í altjóa jamlega mettum tøyarritum, populærvísindalegum ritum og í blaggrænum. Og det hefur verið gangs vegi fyrir læk og larg. Það sast mitt anna atri og yfirlítunum sum sjúkjast yfir citerar jeg grænir og í vísindaheiminum, til dømes við uppslægi og í Web of Science. Granskar áhugamálna tja Jens Kjell er innan lufrøyna, og som lufrøyngur er hann sjólag. Hann er kjentur fuglagranskari og er höfundur og medhöfundur af flæri grænum om ekklæðingar og om bløydingar i útbræsle og i nøgt af fuglastöf við fyrir. En tøyjandi líður í þessum arbeidnum er ringmerkingar som hann hefur gjørt af fuglastöf. Til dømes ringmerkingarnar som hann hefur gjørt við Helgolandsfellene ut í Nøtse av Drunkvöld. Ringmerkingarnar gefa tøyjandi vitan om feringarmenstur af fuglastöf. Og það kunne vera við til að græna bröytingar í náttúrunni eftir nú orsaka af veðurlagsbröytingum. Som dömi og míling við Jens Kjell hefur við til nýlega kunne við nefna bókina Færøysk trekkfugljakt Atlas som kom út í 2014 og nýr på 244 lesugir. Og hún lýsir og grænar færøysk ringmerkingartöl við gjögnum nærmæna heila öld til eru frá 1912 til 2009 og til við kostum með landa og talum og grafitt. Og bóttin er faktisk eitt áhugavert dömi um eitt úrslit af góðum samstarfi sem hefur verið millin granskarar og lækfalk. Settin í árinni svo er Jens Kjell eisne vorin kjentur fyrir sinna grænsing af insektum, lús og loppum og hann hefur gjort umfætandi innsáningar og nutjast grásettingar af til dæmis fyrvaldum, flúum, longflúum og sem að við örum sérfröðingum við virka til að fóa til vega og mýla vítan um attarslöð sem ekki fyrir voru satt hér landin og ekki voru grásettingar. Og Mónk kjenna yfirlest bótsina frá 2020, sem er fyrvaldar. Herjas Kjell er ein af höfundunum. Bótsin hún lýsir allt þegi 155 slöginni af fyrvaldum som tavar satt við fyrir. Æsni er að nefna að Jens Kjell hefur gjort að stört arbeid við að samna inn ektoparasitter, som dæmis fuglalus. Þeir eru størst innsamlingararbeið og þau öllum. Men við kunum sannan ekki koma inn á allt það sem ég sjálfur verið við til Afrika. Listin hann er lengur og af örnum hvað maður nefnt arbeið sem hann hefur gjort við flómus og við morsniknum og við vörstmusene. Við erum næstni arbeið saman við örnum. Ein tøyjandi eiginleiki hjá Jens Kjell er at hann hefur veldig góð evnir til at innsamla tilfæri til lögfrøyligar landsøknir og hann hefur egnir til at samstarfa við RSF-frøyingar og við lækfalk um þegar hann fast við. Og umframt at virka við egnum landsøknum, svo hefur hann eisne stóla mongun örlum við terrar landsøknum. Og þess aðstundum sattur við takkarkvöfum som suttjast við negnir útgáfum. Takkar kvöðum til Jens Kjell. Til þess að metta um dygdina í álutnum frá Jens Kjell svo setti Fróskaparsetri enn að nefnd við útlænskum granskarinn til að metta um álutnum. Og þeir fælsinu sem voru sett í þessa nefndina þeir voru trúi. Þeir var Sven Axel Bengtsson sem er professor emeritus nú Lundsuniversitetet, og det er Ulf Gerenfors, som er professor av Sveriges Lundsuniversitet, og Jostein Kjerensen, som er fra Tromsø museum. Og nevnten, hun er einmalt i sine nye støve, om at Jens Kjell Jensen
Vi skulle nu vise dig at arbejde og vise dig at mening, folk lykke tjene er fordi at ved at fordi at få vat hejstokter hejte fra skabelsen før. Så jeg vil enda vi at nu du hører til at takke dig jeg selv fordi du tykker og fremmerskærende lotte du vise dig at vis og hjertelig at lukke vi hejstokter hejte. Tak for det. Ikke hvad man skal sige. Selvfølgelig er jeg utroligt stolt og glad for at få sådan en hæderstitel. Men hvad skal jeg sige for sådan, når der er sådan et publikum som jer stående her, ikke også, man aner slet ikke hvad man skal sige, ikke også, fordi jeg har dårlige erfaringer med at fortælle folk mange gange hvad jeg beskæftiger mig med, fordi de forstår mig ikke. Jeg kan komme med et helt konkret eksempel. Jeg arbejder på en artikel. Jeg arbejder i 9 år på artiklen og i 9 år har jeg brugt cirka 360 dage af 10 timer hver eneste dag. Men jeg har været 9 år og lavet artikler, og de kom som særtryk ind til mig. Jeg fik som brugt særtryk. Jeg stod og åbnede ind i mit køkken. Så kom der en ind, så sagde jeg, prøv at se den her. Jeg var skide stop der. Prøv at se det her. Der var 25 sider. Og gør sådan, prøv, sagde han. Ja, der er mange latinske navne. Er kaffen færdig? Og det er jeg bange for, hvis jeg begynder at fortælle alt for meget her nu. Jeg kunne fortælle jer noget om, vi har akkurat fundet en ny lopart her på Færøerne på en råd. Ikke også sammen med F. Magnussen. Ikke også helt utroligt interessant emne. Men jeg er bange for, at I ikke rigtig forstår der glæden ved alt det der. Eller Gospel skal fortælle om, hvordan jeg fik nogle færinger til. Faktisk 21 forskellige færinger til at samle 4.000 sindfluer for mig rundt om i landet. Hvor vi så kunne lave en artikel om udbredelsen af sindfluer her på Færøerne. Så men der er mange sådan ting, som man kunne fortælle, men jeg er bange for, at I ikke rigtig forstår det. Men selvfølgelig, jeg har været udsat for mange ting for mange år siden. Det var inden e-mailene kom. Der fik jeg et brev fra New Zealand. Og det var en professor, der hedder Pilgrim, professor Pilgrim, han skrev til mig. Han havde åbenbart hørt noget om, at jeg var interesseret i lopper, og han spurgte, om jeg kunne skaffe ham nogle loppelaver, fordi han var ved at skrive en bog om loppelaver, og det lød utroligt interessant. Så, men jeg må tilføje, at Robert Pilgrim, han var af den gamle skole, meget fin professor, som en rigtig aristokrat, der gik med blød hat og slips, og meget, meget fin mand altid. Så han skrev så, hvorfor nogle laver han manglede her fra Europa, som jeg jo eventuelt kunne finde her på Færøerne. Så jeg synes, det var interessant. Jeg sendte jo nogle laver til ham, som jeg vidste, han manglede. Der gik så en måned, inden jeg fik brev, eller godt og vel. Og sige tusind tak for laven, det var sørme godt. Så gik der lige et stykke tid, så sendte jeg en anden art af loplaver, som jeg vidste, han også manglede. Så tusind tak, Jens Kjeld, du er fantastisk, skrev han så. Det var stadigvæk professor Pilgrim. Så var jeg ude på Skueø, og så fandt jeg nogle meget sjældne loplaver, som jeg så sendte til ham. Så gik der så igen den her måneds tid, så stod der tusind tak, kære Jens Kjeld, jeg har modtaget din loplaveren, som jeg heller aldrig har set før, ligesom de to andre arter, jeg aldrig har set før. Men du må kalde mig Bob for fremtiden. Og jeg kan sige, at jeg var i kontakt med Bob lige indtil han faldt op, næsten 90 år gammel af jeres fag. Der havde jeg kontakt med ham hele tiden. Så på den måde, så har man jo
haft mange sjove oplevelser med sådan naturen. Og, men mange af de der ting, som jeg interesserer mig for, jo, det er svært at for os at begynde at forklare jer, fordi de allerfleste af jer I går ikke rigtig op i det. Men en af de ting, som jeg selv går lidt op i, det er det der med bæredygtig natur. Og selvfølgelig er det godt, at det er 50 års fødselsdag, og man skal være glad. Men den bæredygtige natur, og hvordan færinger som helhed behandler den færiske natur, det er også noget, der står mit hjerte meget nær. For eksempel, som vi har i øjeblikket, at lunderne de ikke har ynglet i 13 år, og ingen politikere de kan finde ud af at frede lunderne, selvom vi ved, om 20 år, så er de måske uddøde. Det er der ingen, der forstår, men jeg ved nu, når I er sammen så mange, der er nogle af jer, der har indflydelse, der sidder her, så er det I er godt at høre det en gang mere. Men det er jo akkurat ligesom, hvis man siger, at man begynder der i april-maj måned at spise sædæblerne, hvordan bliver æblehøsten så til efteråret? Ikke? Det kan ikke være så vanskeligt at forstå, synes jeg. Ikke? Og det er det samme med lunden, vi ved, bestanden går ned af hele tiden. Og den færøske natur, den har det ikke godt. Det der med, at det skal være bæredygtigt, det snakker man om, og vi hører det meget interessant foredrag for lille øjeblik siden om bæredygtig fremtidsenergi. Ikke også? Men naturen, den skal også være bæredygtig. Men det bliver altid alt for lidt fokus lagt på. Det er ligesom om, at man praler af det fantastiske natur, vi har, men så snart at vi snakker om bæredygtighed, ja, så det går nok. Vi har fanget for mange lunder i 1500 år, så det, vi fortsætter bare, der sker ikke noget. Og sådan fungerer det ikke i dag. Fordi den færøske natur, den er jo meget sart og trænger virkelig til en hjælpende hånd i mange tilfælde. Og det der, jeg ved godt, man hører hele tiden jo, at en uspild færøernes natur er uspoleret og helt fantastisk. Men hvis man siger, at vi går 1500 år tilbage i tiden og ser, hvordan færøerne så ud, så er der måske kun 5% tilbage af det oprindelige færøerne. Det færøerne, vi ser i dag, det er jo alt sammen kulturlandskab, måske 90%, 95%. Der er jo ikke ret mange af jer, der har set oprindeligt landskab, er ved at påstå, fordi at oprindeligt, ja nu ved jeg, Bjørn har siddet fra Kalsø, der er nogle små pletter rundt om i fjellet, hvor det ikke har kunnet tage sig at slippe et forår ned og gå og gnave. Og der ser man uspoleret landskab, hvor man kan finde nogle en djæk her og der heller ikke er ødelagt. Men den færøske natur, den trænger en kærlig hånd, og det håber jeg i hvert fald, at nogle af de unge studerende, som er her i dag, at de vil gå ind. Mere ind for det, end de politikere og sådan noget, vi har i dag. Men så, vi skal være glade og tilfredse at holde 50 års fødselsdag, så jeg skal ikke optage sin mere. Og jeg siger tusind tak for den fine titel, jeg har fået, og tillykke med fødselsdagen.